og passion. Og den stime fortsætter heldigvis her på dag 4, hvor Natasha er klar til prep-køkkenet. Jeg skal lave en fransk saltpandekage, som hedder en galette. Så jeg kommer fra England, men min mor er franskmand, og min far er inder, men er født og opvokset i Kenya. Vi er født i Schweiz, og vi har boet der, vi boede i Tyskland, vi boede i Sydafrika, og jeg mødte min mand i Italien. Så jeg har været udsat for mange forskellige slags mad. Ja, det var den lyd, vi skulle have. Det er indisk inspireret af yoghurt, marinated chilli. Ved siden af, så er der en chili sauce, en hjemmelavet chili sauce, som jeg er rigtig glad for. Lige hen de sidste chilis fra min chili plante. Så tager jeg lige her en flot plante. Okay. Nu prøver jeg lige den bede. Ej, det er fint. Det er så nok for det der. Indisk inspireret guacamole. Inden for en dommer skal jeg lave pandekagedal af min ret. Og det der, det gør mig lidt nervøs. Ja, fordi det er ikke altid det, der lykkes første gang. Det er kun pandekage, der skal lykkes. Natashas videre masterchef-skæbne kan blive afgjort på stegningen af den helt perfekte pandekage. Nu er det tid til at møde dommerne. Hej. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Du er godt forberedt. Ja, men prøv. Hvem har vi fået besøg af? Jeg hedder Natasha. Hej Natasha. Hej. Jeg bor i Lyngby. Du bor i Lyngby? Ja, ja. Du kan måske høre, at jeg ikke er dansk. Jeg skulle lige til at sige det. Altså, nu skal jeg ikke forgribe situationen, men det lyder ikke som om, du helt er født og opvokset i Lyngby. Nej, det er jeg ikke. Jeg er født og opvokset i England. England, ja. Ja, men jeg er faktisk ikke englænder. Nej, selvfølgelig. Nej. Min mor er fransk mand, og min far er født og opvokset i Kenya, men han er inder. Så nu har jeg også valgt en ret, som lidt er pandekage fra min mor og indisk mad ind i. For min far. Så det er faktisk mig på et tallerken lidt. De skal lige koncentrere mig 2 sekunder om pandekagen, og så... skal lige have den rigtige i. Sådan en galette fra Britannia, som min fattes kone lige giver mig opskrift på. Skal vi flippe den? Ja, sådan der. Super. Og så er der lidt spidskommenfrø i, så det er lidt indisk smag i den. Hvad med din far? Ved han, du er her i dag? Ja, og jeg har set Masterchef UK sammen med min far, der vokset op. Og jeg vil faktisk altid gerne have haft, at han var med i den. Ja. Men han sagde, at han kunne ikke klare det der stress. Og jeg tænkte, så har jeg set Masterchef Danmark sammen med mine børn. Og så begyndte de at sige, mor, du skal være med i Masterchef Danmark. Så tænkte jeg, jeg kan ikke give dem lige det samme svar, som min far gav mig. Og så altså, der er jo noget pres på dig nu, ikke? Det er lidt pres, ja. Og du skal, altså, jeg ved, at de her, der, de er ikke bange for chili sauce. Det er godt, så tager jeg lige lidt ekstra på tallerken. Er den stærk? Ja, den er meget stærk chili sauce. Det er godt. Vild med det. Hvad sagde jeg med? Ja. Okay, jeg kender de her drenge her. Ja. Wow, det var godt. Ja. Ja. Altså, jeg kan i hvert fald tælle en 2-3 forskellige verdenskøkkener, der møder hinanden her. Men det er ikke noget, der gør noget. Jeg synes, det smager godt. Jeg synes, det er krydret. Jeg er faktisk vild med din chili sauce. Ja. Du får et ja på mig. Der er meget af det her, som jeg synes er lykkedes individuelt. Men jeg synes, det er for forvirrende, det der foregår til dig. Selvom smagene er gode. Så derfor så har jeg det faktisk sådan lidt, at jeg er helt vild med dig. Men du får et nej for mig. Hvis jeg lukker øjnene og tager en mundfuld, så synes jeg, det smager godt. Det her, det vil jeg gerne spise igen. Også flere gange. Så du får et ja fra mig. Yes. Tak. Et stort ja, faktisk. Super. Værsgo. Og jeg glæder mig rigtig meget til at smage med dig. Hej. Der var tæt på at være fra mange lande på Natashas tallerken. Men den klarede stjerne, ikke mindst på grund af den stærke chilisauce. Og det skal en helt speciel person selvfølgelig have at vide. Hej, Daddy.